Goddag, og velkommen til det her computerspil, der handler om natur og overlevelse, bedre kendt som Minecraft. Mit navn er Viggo, og jeg er 70 år gammel, og skrubhammerne lider lidt. Men før vi går i gang med noget som helst, så synes jeg da lige, vi skal spille introen. Viggo gameplay. Nå, vi bliver nok nødt til at lave et nyt world. Hvad skal vi dog kalde det? Naturgeografi. Hvilket også er det, jeg underviser i på den skole, jeg arbejder på. Jeg arbejder nemlig på et meget fint gymnasium, hvor der jeg underviser forskellige klasser i, hvordan man ved om olie og alt sådan noget. Jeg må gå til anerkendelse og sige, at jeg synes godt nok, det er træls, det lækker så meget. Og når det er sagt, så har jeg faktisk ikke rigtig spillet det her spil før. Så det er meget nyt for mig. Hvad søren da? Der er der noget vand. Grønvand, landbrug, så må vi hellere prøve at bygge et lille hus, så vi ikke får fuldstændig forfrysninger. Hammerne, hvor jeg liderlig. Dø, dumme kylling. Du er ikke så økologisk, og det er ikke godt for grundvandet. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad for nogen man skal bruge. Jeg kan knap nok huske mine egne børnebørns navne. At det begynder efterhånden at ligne noget, hvis jeg skal være helt ærligt. Puha, hvor bliver Viggo sur nu. Fornøjelig idé var nu også at putte noget tag på. Og når det er sagt, så er Viggos meget fine hus sådan set ved at være færdig. Nu bliver jeg faktisk lidt nysgerrig. Hvad sker der, hvis man nu bare vælger at grave hele vejen ned? God Viggo, grave Viggo. Sørensen er dog det for noget. Nå, jeg må hellere fortsætte med, at Viggo, jeg mener grave. Det var da Sørens for langt ned, man kan komme. Viggo. Hundehoveder, hængerøve, socialdemokrater. Og når det er sagt, så vil jeg godt have lov til at sige tak for, at I alle sammen er med. Husk at efterlade et abonnent, hvis du er så godhjertet. Husk også at smide et like. Og selvfølgelig skriv ned i kommentaren, hvis du godt kunne lide det, Viggo han lige lavede for dig. Og så må du huske, at hvis du godt kan lide det, jeg laver, så må du gerne være med til at joine Olsen-banden her. Og så ses vi simpelthen bare næste gang. Viggo.